Video viser, hvordan man tilmelder hold til holdturneringen via bordtennisportalen. Når I er logget ind på bordtennisportalen, vælger I herefter tandhjulet, klubadministration og holdtilmelding. Øverst fremgår det, hvilken klub I tilmelder holdet for, og her vælger I sæsonen. Derefter trykker I på tilføje hold. I vælger aldersgruppen, og kan nu vælge, om det drejer sig om første, anden, tredje holdet osv. Derefter kan I vælge række. Er tilmeldingsfristen overskredet, fremgår det nedenfor. Når I har valgt den række, I skal tilmelde i, så udfylder I alle felterne nedenfor. Alle spillerfelterne skal være fyldt ud. Husk at indløse licens inden turneringens start. I skriver det antal brugere, der er til rådighed, og hvis der er nogle kommentarer til turneringsgruppen, skriver I dem her. Når alle felterne er udfyldt, klikkes på gem. I ser her, at der mangler nogle værdier her. Når de er udfyldt og trykker gem, kommer I tilbage til dette vindue, og der vil nedenfor her fremgå en rubrik med det hold, I har lavet en klade for. Først når der er betalt for holdtilmeldingen, er den gældende for den kommende sæson.